Ja, hej, det er Michael Carbo, og jeg vil lige fortælle dig om et lille program, der hedder Windows Manager. Se, problemet med Windows, det er, at det kan aldrig huske, hvor store, i hvert fald Windows 7, hvor store vinduerne er. Hvis jeg åbner Word og tilpasser programvinduet til en eller anden programstørrelse, jamen, så hvis nu jeg vil have det til at følge så meget her, eller så meget, jamen, det kan Windows ikke huske. Og det er jo smaskirriterende. Derfor har man Windows Manager, et program, der koster $10, og som faktisk er rigtig smart. Jeg prøver lige at åbne det her. Så det skal jeg også lige have på plads her. Meningen er, nu havde jeg åbnet Word før. Du ser en liste over de programmer, som der er åbne på computeren. Og du kan se, dem der står med fed skrift som Word her, det er åbent. Og der går jeg så ind og siger properties, egenskaber for det her vindue. Og der siger jeg Word, det er Microsoft Word. Der vil jeg simpelthen have, næste gang det åbner, så skal det åbne i den her position og med den her størrelse, som det har lige nu. Og det bliver så angivet herude med sådan nogle pixels, koordinatsystems ting. Det behøver du simpelthen ikke at spekulere på. Du skal bare tilrette dit vindue den størrelse, du vil have. Og så skal du gå ind her og sige, at det skal være denne position og denne størrelse. Og klikke OK. Og så bagefter, så klikker du bare Apply. Og så klikker du OK. Og så puff, væk med det. Næste gang du åbner og lukker Windows, så har det den samme størrelse. Det er super praktisk, det her. Især til nogle bestemte opgaver, som ja, det kan være, du har brug for det, du ikke har brug for det. Har du brug for det, så er det bare altid.